God dag alle sammen, og velkommen til en lille commentary video. Jeg fik en besked på Instagram her for noget tid siden, efter jeg havde prøvet at forklare begrebet Progressive Overload, og hvad man kan sige, det indebærer, er det vel. Og så tænkte jeg også lige, at jeg vil lave en video omkring det, da jeg ikke er verdens bedste til at få mine tanker ned på skrift, og bedre til at snakke om den, så jeg tænkte lige, at jeg kunne snakke en lille smule om den i en video. Er det ikke spændende? Det tror jeg også nok, det er. I har sikkert hørt om begrebet før, I har sikkert hørt nogen snakke om det, men jeg tænker, for dem, der ikke har hørt det, og ikke har hørt om det før, så kan I høre om det her. Det var mange, jeg hører. Let's get to it. For at man kan snakke om progressive overload, så skal man forstå begrebet volume. Og det kan man snakke om på forskellige måder. Man kan snakke om ugentlige sæt til en muskelgruppe. Man kan snakke om sæt gange reps, eller man kan snakke om sæt gange reps gange vægt. Sidste, den hedder tonnage, og det er det antal kilo, man løfter i en øvelse. Så der er nogle forskellige måder, man kan lave progressive overload på. Der er 5, for at være helt præcis. De skal lige siges, alt kommer til at stå på skærmen, så jeg forhåbentlig kan forklare det. Eller det er nemt at forstå. Så hvis I ikke forstår det, hvis I ikke kigger på videoen, så bare kig på skærmen, så skulle I gerne måske kunne forstå en lidt smule bedre, hvis I bliver en lidt smule forvirret. Men som sagt, 5 måder at gøre det på. Man kan øge vægten, man kan lave flere gentagelser, man kan lave flere sæt, man kan lave kortere pauser, eller man kan forbedre sin teknik. Den sidste, den er sådan lidt i gåseøjne, eller i parentes, kan man sige, men det er også en form for progression. Og man kan sige, ja, når det kommer til volumen, så kortere pauser har heller ikke rigtig så meget med volumen at gøre, men man fatiger sig mere mellem sæt. Vi vil så gerne fokusere på de 3 første, vægt, reps og sæt, da det er sådan oftest den nemmeste måde at lave progression på. Så yes. Ja, lad os tage en eksempelperson. Den person, han laver 4x10 med 60 kilo på bænkpres. Det er en tonnage, altså sæt gange reps gange kilo. Så det er 4x10x60. Det er 2.400 kilo. Jeg kunne eventuelt øge vægten, og det vil så eventuelt være med 1,25 på hver side, så det bliver 62,5 kilo. Så vil han lave 4x10 med 62,5, og det vil så hedde 4x10x62,5 og blive 2.500 kilo. Det betyder så, at han har lavet en progression på 100 kilo i sin tonnage, i altså den mængde kilo, han har rykket igennem øvelsen. Han kunne eventuelt også lave en ekstra gentagelse i hvert sæt, så hedder det 4x11x60, så laver han altså 11 gentagelser i hver af de 4 sæt med 60 kilo, så har han lavet 2.640 kilo. Det er en lidt smule højere, stigning kan man sige, men det skal lige siges, at man behøver ikke stige en gentagelse på alle sæt, man laver. Personen kunne også have lavet 1 sæt af 11 og 3 sæt af 10, eller 2 sæt af 11 og 2 sæt af 10, osv. osv. Der er nogle forskellige ting, man kan gøre det på. Det eneste, man skal vide, og man skal huske, det er, hvis man laver bare en gentagelse med samme teknik, mere end man gjorde i sidste uge, med samme antal kilo det hele, så er det en form for progression. Så kunne man selvfølgelig også lave et sæt til, så kunne det hedde 5x10 med 60 kilo, så er han helt op på 3.000 kilo tonnage. Det er sådan en endnu større spring, det skal lige siges, det er oftest den klart hårdeste måde at gøre det på, at sætte et helt sæt ind med samme antal gentagelser, som man har gjort i de andre 3-4, hvor mange sæt man nu har lavet. Men det skal også lige her, ligesom der med, gentagelserne, man behøver ikke lave det samme antal gentagelser, man lavede de andre. Hvis man nu har lavet 5 gentagelser i det sidste sæt, så vil det bare have været det antal kilo mindre. Så det er ikke fordi, man skal lave lige så mange gentagelser, som man har gjort i de andre. Man kunne også cutte den i halv, lave halvdelen, eller sætte et par gentagelser ned. Det vil stadig være en progression, da man laver i alt mere volumen. Pauser, som sagt, det er meget simpelt. Det er bare at korte dem ned. At gøre pauserne længere vil være en, man kan sige, en regression. Det vil gøre det kort og kort nemmere. Ofte har folk for korte pauser, og jeg kan kun anbefale folk at holde en lille smule længere pauser, da man ofte kan løfte flere kilo. For flere gentagelser, det er der faktisk videnskabelig evidens for. Så hvis I er sådan nogen, der kører med 45 sekunders pause på jeres tungeste bænkpress-sæt, så vil jeg anbefale mig at sætte det lidt op. Og så ellers teknik, det er bare at forbedre den. Hvis man nu ikke laver fuld bevægeudslag eller full range of motion, så er det eventuelt at lave full range of motion med samme antal kilo, som man kunne gøre, hvor man ikke gjorde det. Det vil igen være en form for progression, men ikke i forhold til volumen, som vi kiggede på før. Så jeg håber, I har forstået begrebet. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, så skriv endelig til mig inden i kommentaren her. Smid mig en mail eller en besked på Instagram. Jeg svarer mere end gerne. Så jeg tænker, at jeg er kommet sådan stort set over det. Som sagt, skriv mig et spørgsmål, hvis der er noget, I ikke forstår.
og så håber I får en rigtig dejlig dag, og så vil jeg sige mange tak, fordi I er så med. Hej hej. Guess who's back? Wow, jeg kan ikke huske, hvad han siger, men jeg er lige hurtigt bag her, lige til allersidst. Først vil jeg sige mange tak, fordi I har set hele videoen, og ikke har klikket af tidligere, sætter stor pris på. Men det lige hurtigt vil sige, det var, at jeg har en giveaway kørende over på min Instagram, så hvis I har lyst til at vinde et par rigtig, rigtig fede straps til dig og din trainingsbody, så hop op på Instagram, KeldGFit, KeldGFIT, der vil være et link i description. Så hvor, følg de nemme regler, og så vil jeg sige nu, mange tak fordi I gør os med. Hej. Got some new ass, but of course I did not buy it. 10 days, 6 shows, 1 thought, great talk, huh? Asian honey asked me, do I like it? Soaking up all these rappers just like a mop. Out in China with a lady and she's finer than your bitch. Well, it's my lifestyle, I really fuck with it. Yeah, 3 more shoulder shows, 3 more zeros, gotta know. 3 more goofy hoes.